Boys and girls, i dag er jeg garanti for banging content. Jeg åbnede min 89 plus icon pack her i går på Twitch, så follow lige min Twitch, hvis I ikke allerede gør det. Og der er intet clickbait her overhovedet. Jeg har packet min bedste icon pack of all time. Så det er det, I kommer til at se i dag, og så spiller vi mine sidste 5 Foot Champs kampe. Der er gode vibes i dag, fordi jeg selvfølgelig er blevet rest, så det håber, at vi kan få et kæmpe like for. Ved du hvad? Vi sigter efter 500 likes på den her video. Det tror jeg, skulle lade sig gøre. Så hvis I ikke har gået derned endnu, smid like på den her video. Og så tryk subscribe, hvis I er ny på kanalen. Det vil jeg også se pris på. Det er gratis. Og når jeg er dernede, så trykker jeg også lige på klokken. Det er også gratis. Der er mange ting, der er gratis i dag. Og ved du hvad, vi er også i godt humør. Jeg kommer til at svare på alle kommentarer på den her video. Så hvis du har et spørgsmål, en eller anden kommentar eller et eller andet, skriv det nedenunder, og så får du et svar fra mig i dag. Det vil jeg gerne love. Ja, nyd resten af videoen. World Cup eller Prime Icon 89 plus. Chat, hvad vil I have, vi skal gøre? Skal vi lave stat reel? Er det det, vi gør? Ved du hvad, chat, jeg har faktisk nogle fede billeder. Jeg fandt en mappe, jeg ikke har brugt i mange år. Og hvorfor tænker I, har du ikke brugt den i mange år? Ja, det er fordi, jeg har sådan nogle billeder som det her. Som er gamle thumbnail billeder. Så ved du hvad, så kan vi definere, ikke brugt i mange år. Nu laver vi stat reel, og så skal jeg have noget godt, chat. Og så skal vi vinde de sidste 5 Foot Champs kampe. Ellers bliver jeg ked af dig og begynder at græde, og jeg gider ikke græde. Brug næsen! Fucking klam næs. Oh, nej! Jeg ved ikke, om man kan se noget. Oh nej. Jeg tør ikke. Jeg tror godt, man kunne se, at det ikke var en World Cup icon. Kunne man ikke godt det? Nå, lad os se, hvad FIFA Mat fra 2018, tror jeg, ish det herfra, har fået. Kom nu, giv mig noget godt. Fuck. Jeg kan ikke lide det gode fysik. Fordi enten så er det en eller anden klam midtbanespiller, eller så er det en eller anden klam forspiller. Det gider jeg ikke. Ah, det er en anden. Hvem er det her? Hvem er det her? Hallo? Er det Zidane? Chat? Er det Zidane? Er det Zidane? Har jeg fået Zidane Prime? Yo! I take that all day, every day. Oh my god! Yo! Okay! Det er legit en af de bedste. Går han for 3 mil? Very false. Let's fucking go! Ej, hvor det fedt, chat. Oh my god, bro. Jeg er så glad. Ærligt, det var på tide med noget held. Chat, vi kan også gøre channels lidt sjovere. Og så sige, at vi tester Zidane. Vi har 5 kampe tilbage. Og vi skal teste ham på alle positioner muligt. Eller vi skal teste ham i målet, center back, offensive mid og angriber. Så han starter som keeper, og så ser jeg, hvilken position han er bedst på. Let's go, Zidane. Okay, nu er det nu. Første kamp og det hele med Zidane. Ned på basen. Vi satte selvfølgelig på clean sheet. Han kan jo spille overalt. Eller noget. Han vil det mere. Kom nu, Zidane. Nu skal jeg vise dig. Zidane mod Zidane. What the fuck? Hvad var det for en afslutning? Det må man ikke lave, jo. Fik lige en orgasme med Loki. Loki, Zidane giver mig en... Brother. Hvad fanden? En babs. På tur. Ej, det er godt mål, det her. Different. Det er det, jeg siger. Folk, de quitter. Jeg kan ikke være med til den her leg længere. Og Zidane på mål har dermed bestået. Det vil sige, næste opgave. Der hedder det selvfølgelig i forsvaret for Zidane. Så ny opgave, eller simpelthen også skal bestå den. Next match. Zidane forsvar. Kan du stoppe ham? Oh my god. Okay. En udfordring. Ja, tak. Nå, Zidane. Nu skal du lige på prøve her, ikke? Ja. Okay. Knap så god start på den prøve, Zidane, det vil jeg sige. Det var noget af en hjørnesparkstaktik. What the f***? Laka? Godt spark ind. Reducering. We're back. Jeg vil sige, jeg mangler lidt forsvarsspiller, Zidane. Jeg vil sige, at den her kamp, den
Næste test for Zidane, det er jo op på den gode, lækre offensive midt. Det burde kunne fungere bare en anelse bedre. Giv mig nu en fræk, lækker, grim modstander. Yashin på mål. Okay. Han er også Zidane, men min er jo bedre. Så get good. Hvorfor kan han lave alle de her seje ting med Zidane? Hvorfor kan jeg ikke det? Ej! Han laver ikke så i mål med Zidane mod mig, når det er mig, der tester Zidane. Det er jo ikke sådan, det fungerer. So, oh, for David? Hæ? Ah? Den havde jeg jo... Nej, jeg gider ikke så meget. Jeg gider ikke at bruge flere penge. Jeg magter det ikke. Ja! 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 Nej! Hvordan? Sut dealer! Boppe! Yes! Come on! Ja, endelig. Endelig lidt held. Hvad gør FIFA med dem heldet? FIFA med det! Yeah! Oh, we back! Han bliver lukket ned. Det kan ikke gøre så meget ved det jo. Ho! Yeah! Oh, 10 minutter tilbage, mand. 10 minutter tilbage, come on. Så har man heller ikke fortjent at vinde. Eller få en ekstra tid med sig. Når du ikke har puttet pres på over. Too fucking bad, dude. We take the dubs. I don't care. Win and win. The game's the game. Og ikke bare længere. Sidste afgørende kamp forhåbentlig. Og der skal vi bruge Zidane på toppen. Og se, om man kan finde ud af noget deroppe. Så let's go. Poor man. Road to glory. Let's fucking go. Lad os se, hvad du har. Du har check. Det Brother. De her mål, jeg indkasserer, jeg brækker mig. Har han 84% bolden? Ja, okay. Ja. Ved du hvad? Jeg gider ikke bruge tid på ham her. Fordi hvis du går op på statsen, ikke? Brother, manden har 77% boldbesiddelse. I'm out of here, okay? I'm out of here. Vi kan konstatere ud for kampene, at Zidane nok bare passer ind på midtbanen. Så det er det, eller i hvert fald offensivt midt lige for nu. Så det er det, vi kommer til at bruge om i sidste kamp. Og det skal vi gerne vinde for at få rang 4. Ellers så bliver jeg meget, meget ked af det, bror mand. Og jeg gider ikke blive ked af det. Det var faktisk godt spillet! 1-0! Hvad så? Skal vi have rang 4, eller hvad? Nej. Det er sådan en simpel lortefejl, jeg skal gøre. Nej! Zidane er jo en maskine! På den midtbane der! Wow! Ej, Sebastian! Jeg mener selvfølgelig, tak for det. Dubs til Sebastian. Boys and girls, du har simpelthen alt for den her video med den lækre Zidane. Desværre, 6 kampe, 0 mål, 0 assist. Og det er fordi, jeg gerne vil bruge outroen af videoen her for at få jeres hjælp derude. Jeg har planer om at lave nogle ændringer på holdet. Og jeg kan allerede komme nu med nogle forslag, i hvert fald, hvad det nok kommer til at være. Jeg tror, de to centerbacks går ud. Hvis det er, så går Tomori i hvert fald ud, som er 500 gode. Han er simpelthen ikke det værd. Magna gad jeg egentlig også godt derude, men jeg kan godt beholde ham. Men Tomori kommer i hvert fald til at sælge. Bruno Garmes kommer i hvert fald også til at sælge, og Gabriel Jesus kommer jeg nok også til at sælge. Så det er allerede sådan 1 mil coins eller et ish oven i Futures World, som jeg ikke har åbnet endnu. Så der er masse potentiale. Mit spørgsmål til jer, det er nemlig, for de 6 kampe, 6 mål, 6 assist. I så ikke så mange highlights sammen, og det var fordi, det var lidt svært at komme ind til chancer med ham, når han spillede venstre kame i en 4-3-2 og striker selvfølgelig også. Altså, jeg spillede ham jo heller ikke ligefrem, jeg spillede ham på mål. Så ja, det giver lidt sig selv. Det var måske ikke så smart. Men hvor skal jeg bruge Zidane? Hvilken formation skal jeg spille med? Jeg har faktisk spillet 4-3-2 i så lang tid. Og jeg har måske brug for at prøve noget nyt. Så hvis der er en anden formation, I tænker, Matt, den formation skal prøve til næste valg, så skriv den altså lige ned i kommentarer, for det vil jeg så meget pris på. Fordi jeg har sgu brug for at få noget nyt ind. Og det kan være, at det kan få Zidane til at shine. Om det så er en
4-3-1-2, hvor han skal køre den her 10'er-rolle, eller om det er en 4-3-2-1, hvor han skal køre den her central midtrolle, eller jeg tror i hvert fald ikke, at han skal køre noget kant. Der tror jeg, vi holder ham sgu langt væk fra det. Men hej, eller skulle det være en 4-4-2 for den sags skyld? 4-4-2 bare med ham på center, men igen, I kan jo fyre en masse ned i kommentarfeltet, og så vil jeg selvfølgelig tjekke dem ud, og se om det kan lykkes i løbet af ugen, hvor man kan få bedst ud af sit. Fordi selvfølgelig, en spiller 3 mil, vi skal selvfølgelig have ham i start, eller hvad? Jeg har ikke været super imponeret med de første 6 kampe, men det kan jo altid ændres. Jeg håber, I kunne lide den her lidt live Food Champs recap video. Jeg synes, de er relevant nok at lave, når der er sådan en icon pack som den her, så kan man lige flette det ind. Så hvis du summerer det og har nyt den her video, så må I meget, meget gerne smide et like, tryk subscribe, og subscribe over på forskellige kanaler også. Der kommer også en masse anden content på dem, Mattemus kanal og Second Channel. Og ellers, så må I bare have en fortsat god mand, og det er jo vinterferie for nogle af jer. God vinterferie til alle, og hvis det er, der er nogen først for næste uge, så too bad. Ja, så er det the game, ikke? Vi ses i hvert fald i næste video. Peace!